I september sætter vi fokus på verdensmål nummer 9, industri, innovation og infrastruktur. Og derfor er vi taget herud i Birch Center Park, hvor vi skal snakke med Frank Engelbrecht fra Lifestyle Design Cluster. Ja, jeg står her med Frank Engelbrecht fra LDC Lifestyle and Design Cluster ude i Birch. Skønne omgivelser. Frank, kan du fortælle lidt om, hvad Lifestyle and Design Cluster er for en størrelse? Jamen, Lifestyle and Design Cluster er jo et innovationsnetværk eller en klynge med fokus på livsstilsbranchen, det vil sige møbler, indretning og tekstiler. Men faktisk så arbejder vi med alle brancher i vores programmer, og det er netop pointen ved et innovationsnetværk at bygge de her broer mellem forskningsbaseret viden og virksomhedernes behov. Kan du fortælle lidt om, hvordan I arbejder med verdensmål nummer 9, industri, innovation og infrastruktur herude, og måske også lidt om, hvordan I sådan arbejder med at understøtte innovation lokalt her i Herning Kommune? Jamen, man kan starte med at sige, at det lokale samarbejde, nu står vi lige her ved, hvad hedder det, Innovatoriet i baggrunden, og der ligger flere af vores samarbejdspartnere, Erhvervshus Midtjylland og det lokale erhvervsråd. Og det er virkelig kilden til lokalt samarbejde. Fordi det her verdensmål for os, jamen der er meget, der handler om strukturer og roadmaps, men altså hele den infrastruktur, det er jo erhvervsfremmesystemet, der er vores infrastruktur. Så gode partner i erhvervsfremmesystemet, det er det, der er infrastrukturen, og hermed vores take i verdensmål 9. Er der noget specielt fokus, initiativer, som I har gang i herude, Frank? Det her verdensmål nummer 9 med delmål 9.3 og 9.4, det handler meget om adgang til finansielle ydelser. Det kan man jo så sige, det er nogle af de puljer, vi har adgang til via erhvervsfremsystemet sammen med vores partnere. Er der noget sådan helt lokalt forankret? Jamen det er så sjovt, du spørger, Jonas, lige netop om det, fordi vi barsler med et nyt projekt, Tekstilsymbiose Herning, som kommer til at foregå i Herning og omgivelser. Det har fokus på tekstiler, genbrug og genanvendelse af tekstiler. Og der kan man sige, at der sætter vi al vores kapacitetsopbygning med adgang til nye teknologier og den forskning, der også skal til, at få det knyttet sammen. Så det er et helt konkret lokalt projekt. Frank, tusind tak, fordi du vil være med og oplyse os om, hvordan I herude arbejder med verdensmålene. Anytime. Og husk, at du altid kan komme herned på Herningbiblioteket og låne relevant litteratur om verdensmål nummer 9, innovation, infrastruktur og industri, samt tjekke vores udstilling op i stueplan. Vi ses.